Hvis du er bange for mørket, og du mangler rent undertøj, så er det her måske ikke lige spillet for dig. Alone in the Dark vender meget frygteligt tilbage i form af det fjerde spil i serien. Genren blev populariseret af Resident Evil i 1995, men der er måske mange, der ikke ved, at Alone in the Dark faktisk var spillet, der opfandt survival horror, inden det blev en genre for sig selv. I hovedrollen ser vi igen den paranormale detektiv Edward Kornby, der siden Alone in the Dark 3 har fået en ansigtsløftning og længere hår. Spillet starter med en meget flot intro, hvor Kornby finder ud af, at hans bedste ven, Charles, er blevet myrdet under mystiske omstændigheder på øen Shadow Island. Og nu da Kornby er detektiv, så hopper han på det første fly til øen, ledsaget af antropologen Aline Sadrak. Men inden de når at lande på øen, bliver de angrebet af noget mystisk i luften, og de er tvunget til at hoppe ud i faldskærmen. Pilot, der er dog ikke nær så heldig. De lander begge to forskellige steder på øen, og det er her spillet starter. Næsten ligesom i Resident Evil 2, kan du her vælge mellem at spille ligesom Edward Kornby eller Aline Sadrak. Det fede ved det her spil er, at historien tager en helt anden drejning end Resident Evil-serien. Her er der ikke noget biologisk eksperiment, der er gået galt, og der findes ikke nogen logisk forklaring på de grusomheder, der udfolder sig på øen. Alone in the Dark 4 er et meget spirituelt spil, som serien altid har været, og derfor mere uhyggeligt, mere blodigt og mere voldsomt end de fleste andre spil i genren. Men mørke kroge er ikke noget stort problem, da Kornby er udstyret med en lommelygte, der ikke kun har en ekstremt flot effekt, men som også er praktisk. Lys spiller en stor rolle i spillet. Er der f.eks. en mørk gang eller krog, kan du oplyse den ved hjælp af din lommelygte. Men på samme tid er der nogle objekter i spillet, som du ikke kan se, medmindre du kører lyskejlen over dem. Hvis du ikke bruger lommelygten, kan du gå glip af medipacks, ekstra ammunition, nøgler og meget andet godt, der ligger gemt i krogene. Og det er en kanonfed detalje. Våben mangler der heller ikke, da Kornby er udstyret med en køb, der ville sende selv Al Capone på flugt. Hvad siger du for eksempel til en dobbeltløbet pistol eller en shotgun med hele tre løb? Schwarzenegger ville være stolt. Et sted, hvor spillet er håbløst forældet, er styringen. Den er næsten identisk med Resident Evil, det vil sige langsom og klodset. Du kan ikke rulle til siden for at undgå angreb, og det tager for lang tid at vende Kornby rundt. Resident Evils styresystem har med god grund tit været under kritik, og det undrer mig meget, at man ikke har lavet dom i det her spil. Styringen måtte meget gerne have været mere lige Extermination eller Devil May Cry, da det havde skubbet spillet meget længere op i karakterlisten. Lyden er overraskende god. Der er hele tiden en ubekvem lyd af metal og møbler, der skramler rundt i baggrunden, og det giver en følelse af paranoia. Stemmerne er heller ikke så dårlige, som de plejer at være i et spil af den her genre, og de er faktisk med til at skabe en god atmosfære. I know who you are and what you have come looking for. I was expecting you. Alt efter hvem du vælger, har du muligheden for at snakke med den anden karakter helt over på den anden side af øen, så du ikke føler dig helt alene i mørket. At the moment I've got no idea. Listen, I want out of here right now. Look, don't panic. I'll think of something. Det værste ved Alone in the Dark 4 er grafikken. Den kan absolut ikke måle sig med den krydrede Dreamcast-version. Der er en chokerende kontrast mellem de to, og det er som om PS2-versionen kører i en meget lavere opløsning. Og det bliver underligt nok kun værre af at køre spillet i 60 Hz, da der kommer nogle scanlines over skærmen, det vil sige små sorte streger, der går tværs over fjernsynet. Det ser ekstremt uattraktivt ud, hvorimod Dreamcast-versionen er sprød som et stykke knækbrød, selv i 60 Hz. Et survival horror-spil er nødt til at lægge stor vægt på grafikken. Det er den, der giver den god atmosfære og er med til at give dig de vildeste chok. Hvis det mangler, så er spillet mindre effektivt. Og det er synd, at PS2-versionen er så meget grimmere, for hvad angår gameplay, er de to identiske. Hvis det var Dreamcast-versionen af spillet, jeg skulle anmelde, vil karakteren ligge op på omkring 90%. Men efter den grafiske nedgradering til PS2, kommer det ikke nær så højt op. Alone in the Dark 4 er ellers et godt survival horror-spil med nogle suveræne træk. Og hvis du endnu ikke er blevet træt af Resident Evil, vil du klart kunne nyde de gys, det der spil vil tilbyde. Men hvis du på den anden side er blevet træt af Resident Evil, så har det der spil ikke noget nyt at tilbyde genren.